Hvad så der alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag, der skal vi spille noget Minecraft, som I kan se. Og her kan I se mig over i det ene hjørne. Der jeg hedder Oliver, og vi skal spille sammen med Benjamin i dag. Så ja, lad os bare komme i gang med videoen. Helvede, der er en stor slime op på mit tag. Nej, jeg spiller lidt herinde. Hvorfor Og hvis I kan høre noget, så er det bare Benjamin, der taler. Ja, her kan I høre her kan I se mit hus. Og jeg har nogle heste. Og i dag, der tror jeg bare, jeg vil vise jer lidt rundt i verdenen. Det er en meget stor verden. Så her er et lille skur, hvor I kan gå ind. Jeg har selv heste. Ja. Her, I kan se rundt om. Og så her har vi Tivoliet. Og så har vi et eller andet, noget discoagtigt der. Og så et bungee jump tårn, som jeg lige kan gå op og tage en tur i. Hvorfor? Det kræftede mit værelse. Og ja, så nu prøver jeg lige at hoppe ned her. Så går man bare sådan her, og så kan man ja. Og så her er Bilka, som jeg har lavet, og en politistation. Og her bor min lillesøster i det der hus der, og så det der, det er til salg. Og det er mit her. Det der, det er også til salg. Og her har vi en togbane, som man kan se over byen. Og så der er mit gamle sommerhus med kæmpe vippe. En swimmingpool. Der ligger der et sommerhus også. De er begge to til salg. Så er jeg gået i gang med at bygge et hus, men det er ikke færdigt. Så ligger min lillesøsters rideskole her. Og min lillesøsters gamle hus. Og så der ligger der en ejendomsmaler, og der ligger også et hus til salg, og banken, og en lampebutik, og mit tårn, og en skole, som der ikke bliver brugt. Bibliotek til skolen, og den der kasse her, det er et sygehus. Og så kirken, og så min gamle træhytte, som min lillesøster har fået, og så mit gamle hus, og så min lillesøsters gamle hus. Hvad med det der ødelagt, det dernede? Det ved jeg ikke. Og så et lille hotel, man kan sove i. Og så en svømmehal, som mig og min kusine, vi har lavet, sammen med det der hus der. Så en laser der også, eller jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men. Og så min gamle svømmehal. Og ja, det der hus der, det er også et gammelt hus. Så står der en grim statue der. Og ja. Det var vist det. Hallo, Olli? Hvem fuck har lige været i gang med at smadre dit hus? Mit? Eller hvem det nu er? Det er en, der hedder Amalie, min lillesøsters veninde. Det ved jeg. Det er til salg. Okay, ja. Sådan smadre hus til salg. Man kan bare løse den. Men ja, vi kan lige prøve at tage en tur. Lad os lige se hospitalet. Og den hedder forresten Se over byen. Se over byen. Og ja, vi tager lige en minecart. Så tager vi lige en tur. Jeg skal lige ind i Bilka og købe nogle varer. Ja, hvad fanden gør det? Og ja, hvis der kommer nogle knald på et tidspunkt, så er det fordi, at vi filmer nytårsaften. Og ja, jeg kommer til at lave en 5 subscriber special, fordi at jeg er rundt 5 i dag. Men jeg er faktisk rundt 6, men jeg laver en 5 subscriber special. Så kører vi bare ned her. Men den her video, den bliver optaget på nytårsaften. Men den kommer til at komme ud i morgen,
altså sådan dagen efter nytårsaften, når jeg er kommet op. Det gør jeg. Og klokken den er ikke ret mange, den er 10. Vi sidder og filmer. Hvordan kan du give din hund en trøje på? Det er min lille søster. Hvad fanden klarer det? Og ja. Vi kan lige prøve at gå ind og kigge mit hus. Og jeg har sådan en kappe på, så jeg kan flyve pisse hurtigt. Det første vi kommer til, det er min lille garderobe, hvor jeg ikke har noget. Og så kommer vi ind i et stort rum her, hvor der er nogle billeder. Så kommer vi til stuen. Der er lavet fjernsyn og sådan noget. Hvad der nu ellers er i en stue. Og hvis I er i tvivl af, hvad det her det er. Det er en PlayStation 4. Og så har vi en kasse til spil. Og herover er der en til film. Og også en kasse til film. Ja, det er lokum, det her. Og så er det næste, vi kommer til. Husk, du filmer, Benny. Ja, og så det er poolen. Den. Bum. Hold op, der gav det et ordentligt knald igen. Jeg tænker nok, hvad det der vindue er, men det kommer vi til. Så står mine dejlige, fine planter i hver hjørne. Og så kommer vi til badeværelset. Ja. Sådan relativt let badeværelse. Så kommer vi til et drageæg, som jeg har udstillet. Er du sådan lidt? Og Fuck. ja, så kommer vi til et badeværelse og et værelse. Han er badeværelset. Og så, hvis man går nedenunder her, så kommer vi til et værelse. Og vi ser. Og så kommer vi til en dør ud til mine 2 haver. Ikke så store, men ja, det er fint nok. Så kommer vi her til mit kontor, så har jeg en enderchest her til at levere noget til min lille søster. Og hendes hus, så jeg ikke skal gå hele vejen derover. Så har vi et ur. Så har vi et dragehoved. Og så har vi 2 kakkelovne. Eller brændeovne. Og så er jeg ejendomsmægler også. Og så kan jeg sælge huse, lave huse, indrette huse. Og jeg tjener lidt diamanter og lidt emeraler og jern og lidt guld. Der går en kæmpe rundt. Og så er der mit dejlige bord her. Herovre sidder jeg, og så kan de komme ind og tage en samtale med mig. Og så går vi videre til mit værelse, eller hvor jeg sover med min kone. Eller jeg har ikke nogen kone, men. Og så kommer vi til køkken. Sådan relativt lidt køkken. Med køleskab og ja, kogeplade. Så en ovn og så ja, crafting table og så noget kister til mad. For helvede. Ja, og så kommer vi til mit spisebord. Der kan man se, at jeg har sat string. Det er for, at der ikke skal sådan en pæle på. Eller hegn. Og så kommer vi herop. Så kan vi se ned i stuen. Og så kan vi se ned til, hvem der kommer ind. Og ud til poolen. Og så kan man lige tage en lille rundtur her. Så hvis man er rigtig fræk, så hopper man lige op på lampen. Kan man lige gemme sig der til gemmeløg. Fuck. For helvede. Heldigvis er what the fuck? Jeg kigger lige ind igennem væggen. Nå, der er en lille bok. En lille bok. En bok. Hey, hvor er togskinnerne? Så kan man bare lige tage en lille rundtur rundt her. Så går vi ned.
kan vi gå ud igen. Så står der 2 skilte her, så står der til Olivers kontor. Til Olivers kontor. Så kan man gå om her. Om til min have. Se min heste også, hvis man gider det. Og så kan man gå den her vej. Så gå ind af den her dør. Fanden kan det jo. Og ja, så kan man gå ind til mit kontor. Og nu kan vi lige skrive et skilt, så folk kan finde derned. Der skal stå til Olivers kontor. Det er sjovt. Den vej. Helvede, det er lækkert. Til Olivers kontor. Jo. Den vej. Sådan. Så kan folk godt finde derhen. Så går vi lige over i min lille skraldespand her. Så kan vi bare smide det her ud. Jeg gider ikke have det på os. En og pøl. Og deroppe er Benjamin. Han er kommet ind og join mig. I kan lige prøve at se ham. Han er bare normalt. Nej, han er ikke normal. Se, det er Benjamin. Han hedder bare Steven. Fordi... Nej, jeg glemte ikke at have nogen kaffe på. Det er jeg. Så. Og min kappe der kan jeg gøre sådan her. Og så kan jeg gå op her. Hvad fanden er det her? Hvad er det der? Ja. Det var faktisk bare min verden. Så jeg vil sige tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Og ja, så ses vi i næste video.